Elektroservice.dk er et firma, der beskæftiger sig med salg, service og optimering af roterende udstyr ude hos nogle af Danmarks største virksomheder. Det kunne f.eks. være inden for fødevare, kraftværker, fjernvarme og vind. Et af vores specialer er sikring af oppetid for at forlænge maskiners levetid og sikre mod nedbrud. Det gør vi gennem analyser, både mekaniske og elektriske. Vi laver tusindvis af målinger hvert år og har stor erfaring, både i lejeanalyse og maskinanlæggets generelle tilstand. Hvis vi når at fange fejlene før, at det bliver til et nedbrud, så kan det være en reparation, der ikke koster ret meget. Hvis det først når at bryde ned, så kan det være, at det helt havererer, og så kan det være, at der går 8 uger før, man kan få reservedelen hjem for at få det op at køre igen. Og nogle af vores kunder har nogle produktioner, hvor hvis det stopper midt i en produktion, jamen så er det helt tabt, og det kan blive hældt i kloakken, og det kan betyde tab på 1 million kroner i timen eller mere. Tilgængelighed er et af vores varetegn, fordi vores kunder de stoler jo på, at når de ringer efter os, så er det kavaleriet, der kommer, der kan hjælpe dem. De kan måske selv være 80 mand i den afdeling, der egentlig skulle drifte det. Så vi skal kunne noget specielt, fordi ellers ringer de ikke efter os. Vi er meget fokuseret på at sætte det rigtige team. Det har vi brugt nogle år på. Derfor er vi meget bevidste om, at vi skal selv lave nogle folk. Og det gør vi jo ved først at give dem en uddannelse til automatikteknikere. Og under uddannelsen, der får de faktisk lov til at specialisere sig over i nogle af de ting, som er vigtige for os og har de unge menneskers interesse. Hvis man bliver en del af teamet hos Elektroservice, så er det vigtigt, at man kan lide at have frihed og ansvar. Vi uddelegerer så meget, som vi overhovedet kan, og vi har vores kunders fulde tillid. Derfor så skal vi være sikre på, at de folk, vi sender ud, også kan løse opgaverne. Og det er jo så os som ledelse, der skal sikre, at vi sender de rigtige ressourcer ud til de rigtige opgaver. Men fælles for vores kolleger i teamet er, at de alle sammen er meget dedikerede og fokuseret på at hjælpe hinanden. Kunne du tænke dig en spændende uddannelse, hvor du får lov til at arbejde med de nyeste trends inden for industri og automatik, samt blive en del af et godt team, så kunne Elektroservice.dk være det rette sted for dig.